Ej, jeg bliver helt glad. Jeg får tårer i øjnene. Så dejlig og smuk op i et leksikon, så finder du ingen andre end Anne Arson. Drop dine planer og hold et YouTube-marathon. Du kigger nu på Anne Arson. I dag, mine damer og herrer, der skal vi lave noget specielt. I ved, at jeg rigtig godt kan lide gamle ting. Så i dag, der skal vi høre noget gammelt. Og det skal nemlig ikke være sange, som vi alle sammen har glemt. Ikke denne her gang. Men det skal være introer, som vi alle har glemt. Er I klar? Jeg er klar. Så er der tegnefilm. Åh, Ninja Turtles. Det så jeg ikke så meget. Altså, jeg har godt set det. Jeg kender det selvfølgelig godt. Men jeg så det ikke så meget. Jamen, jeg er så dårlig, det der, så jeg ikke særlig meget. Fordi at jeg var sådan, hallo, det skal være originalt. Mickey Mouse og Fedtmul hører sammen. Fedtmul, han skal ikke lave et eller andet. Han skal bare være sammen med Mickey Mouse og Pluto og Anders Sand. De skulle ikke lave sådan noget hver for sig. Sådan havde jeg det, da jeg var lille. Så jeg gad ikke se det. Det var grunden til, at jeg ikke så det der. Ej. Ej, ja. Kan I huske det? Hvem er alles bedste ven her i skoven? Det er se, den kan jeg huske. Ikke den anden, den der. Ja, ej, var det fedt. Ej, jeg var ikke kunne kise, ja. Jeg savner det. Disney show. Åh, det var det fedeste. Det var det bedste. Det var det. Som barn var det her den fedeste melodi, fordi så vidste man bare, nu kommer the shit. Okay, det har jeg ikke hørt fra. Det har jeg ikke set. Ej, jeg så ikke Super Mario. Jeg kender det kun som spil. Jeg har aldrig set det. Jeg vidste engang, at man kunne se det. Fuck, hvor åndssvagt. Okay, det er måske pinligt, men jeg har aldrig nogensinde set det der før. Jeg har kun spillet det på det der gratis spil der DK. Er jeg den eneste? Det er jeg ikke. Ej, ham der kan jeg godt huske. Ja. Okay, det kender jeg ikke.
Oh ja, yeah. Okay, det her, det var det. Åh, oh, det var godt. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Det var også fedt. Det var fedt. Det var det. Ah, jeg kan godt huske det. Men det var ikke noget, jeg så meget. Jo, okay, skal det pakke? Skal det pakke? Ja. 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 Ja, det kan jeg godt huske. Anna, når det? Jeg elsker alt med dinosaurer. Jeg har bare været så optaget af dinosaurer, siden jeg var helt lille. Det var bare det fedeste. Hører du alle yeah. Oh. Jeg har kuldegysninger helt i ansigtet. Ja! Ej, Rasmus Klump, ikke også? Ej, jeg bliver helt glad. Jeg får tårer i øjnene. Okay, jeg ved godt, det her det er jo også populært i den dag i dag, Postmand Per, men det var bare noget helt, altså det var noget helt specielt for os, okay? Der er ikke nogen, der kan forstå, hvor specielt alt det her er for os. Bamse spillet dog. Oh. Jeg tænker bare sådan, altså jeg kender sådan alt det her, men jeg tænker bare, havde jeg ikke noget liv der, var mindre, fordi at fuck, vi så meget tv, som, altså det ved jeg, det gør man sikkert også nu, men vi så virkelig også meget tv dengang. Ej, den tror jeg godt, jeg kan huske. What the hell is this? Ja, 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 det kan jeg godt huske. Ja, præcis. Fuck er det? Pingu! Pingu! Selvfølgelig Pingu! My god, hvordan kan vi glemme Pingu? Åh, er det hende med ballerinaen? Musen! Hvis det ikke er så lille Pingu. Okay. Nå, elefanten jo selvfølgelig. Ej, den kan jeg godt huske. Jeg har aldrig set James Bond, ikke engang den rigtige, jeg ved ikke, hvad det er. Altså, jeg ved selvfølgelig godt, hvad det er. Selvfølgelig har jeg set det før, men det var sådan, det var ikke mig. Altså, jeg er jo sådan en rigtig girly girl. Jeg skal se Totally Spies. Og Totally Spies. Det så jeg heller ikke. Det er alt for uhyggeligt til mig, jo. Ja, selvfølgelig har vi alle sammen set det. Ja, ja, den gamle. Ja, ja, ja. Jeg troede, det var Barbie. Tintin! Ja, ja.
ej, det var også godt. Det var sådan okay. Altså, det var fint nok. Det var ikke sådan wow. Ej, det var det fedeste. Jeg elskede Inspector Gadget. Ja, det så jeg faktisk også meget lidt. Jeg kan godt lide sådan noget cowboy-nøj. Det er mega fedt, du. Nå, ja. Men jeg har ikke set det som en serie, jeg har set det som en film. Yeah. Where are you? Hallo, selvfølgelig, at vi alle har set det. Det var legende. Det var konge. Det var konge. Ah ja, den lille one. Ah ja. Ej, det var fedt. Ja, det var mega fedt. Jeg ser det stadig den dag i dag. Det var simpelthen alt, hvad vi nåede i den her video. Det her er kun part 1, fordi der er mange flere introer. Så gør klar til part 2 meget snart. Jeg håber, at I som altid har det pisse fedt og amazing. Og vi ses i min part 2, fordi den bliver, hvis ikke bedre.